Alle sammen, og velkommen tilbage til No Man's Land. Ikke skidt her. Det virker stadigvæk ikke. Jeg har prøvet at banke på det, jeg har prøvet at skrue lidt på knapperne, jeg har sprøjtet noget kontaktspræne. Jeg får det ikke til. Ukrudt har jeg så heller ikke fået fjernet. Det hele det roder og ser fuldstændig ud, ligesom det plejer at gøre. Men det har vi ikke tid til nu, fordi nu skal vi nemlig i gang med dagens opgaver. Og dagens opgave er selvfølgelig at fortjene nogle penge, fordi som I kan se oppe i højre, og nu derfor lige dreje musen lidt nedad, det er, vi har 702 euro. Det er ikke ret mange. Der er lige nu, som jeg kan se det, kun to måder at tjene penge på, og det er ved at slå noget græs eller fælde nogle træer. Så det vi starter med, det er, at vi skal have fældt nogle træer, så vi får mellem 3 og 4.000 euro, og så skal vi op og købe vores ny maskine, som vi skal i gang med at bruge, fordi vi kan ikke blive ved med at lade det her stå til. Og planen er jo, at på et tidspunkt, jeg vil have slået alt det græs derovre. Og så vil jeg egentlig gerne have det installeret. Men det er ikke det, vi skal gøre lige nu. Og så vil jeg gerne have lavet en stor mark ud af det. Fordi alt det græs her, det har jeg ikke lige umiddelbart noget at bruge til nu, for ingen dyr har. Vi har også sparken der, vi kan slå. Men det tror jeg nu alligevel, at vi venter med. Så har vi over bag ved herovre, har vi vores lille mark, som vi skal have sået til med en eller anden god afgrøde. Og så kan vi jo selvfølgelig har sparet sammen til en gødningsspreder og majtærsker og formentlig også en giftspreder. Så vi har rigtig, rigtig mange ting, som vi skal nå. Og nu har jeg jo egentlig fået slået en masse græs af den sten. Jeg skulle lige se, om det var en stamme, jeg havde glemt derude. Men det var det ikke. Det var egentlig bare lige en sten. Vi går i gang med at fælde nogle træer. Og så, jeg ved ikke, hvor mange vi skal have, men vi skal nok have en 6-8 stykker, kunne jeg forestille mig. Og den der, den der fælder den forkerte vej. Ja, jeg ved godt, man kan ikke helt sammenligne det med at fælde træer rigtigt, fordi man kan jo ikke bare skære sådan igennem, og så vælter træet på den måde der. Så derfor er der jo selvfølgelig chancer for, at træerne de vælter den forkerte vej. Det er da 4. Den der, den der står, den må give nogle penge. Og nummer 5 selvfølgelig. Hvad skal vi tage? Skal vi tage 8? Det tror jeg, vi gør. Vi kan gå herhen og tage nogen. Ah, den der, den står bare dum. 5, 6, 7, 8. Vi kan tage de tre herover. Så må vi lige se, om vi kan få dem til at falde sådan nogenlunde hen af. Fordi jeg samler dem egentlig bare op, og så render jeg hen med dem. Nu faldt den. Den der, den... det skal man lige passe lidt på med det der. Hvorfor er lige den der, den står så mærkeligt? Den er nok nødt til lige at prøve at save en gang til. Der var lige... Det var skills! Min ninja-reflekser redde mig af min motorsav. Og den der tager vi også lige. Og så mangler vi en mere. Har den tænkt sig at vælte? Det har den ikke. Vi prøver lige at save en stykke mere ud. Så vælter den en eller anden tilfældig vej. Nu skal jeg herover bagved og have det her lille træ herover. Vi ser, om vi kan få til at falde den anden vej. Jeg tror, at 8 det er nok. Fordi hvis jeg bare kunne få 500 for hver, så ville det være super godt. Og nu ligger de på kryds og tværs. Det er jo nærmest som at spille det spil der med pindene, hvor de ikke må røre hinanden. Jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder. Det var lige meget. Jeg går i gang med at afgræne dem her, og så får jeg dem skåret op, og så får jeg dem smidt over i flismaskinen, og så får vi forhåbentlig tjent en masse gode penge på det. Så det er alligevel for de næste minutter til at gå med.
Og den sidste, den er jo selvfølgelig også lidt for lang. Der er nogle af dem, der er lidt for lange til at komme i den her flishugger. Derfor har jeg lige været nødt til at skære dem lidt over undervejs. Jeg håber ikke, at det at rende og fælde træer og afgrene og alt muligt, det kan måske godt virke lidt forkert. Ikke lidt forkert, men det kan måske virke underligt, når man timelapser det. Så det håber jeg ikke, det har gjort. Jeg har skruet lidt ned for hastigheden, men så kommer vi aldrig videre. Men den sidste, der ryger i nu, og det har jo givet så frygtelig mange penge, at jeg er i hvert fald sikker på, at vi kan høre op og købe vores næste maskine. Vi skulle egentlig, det har givet dobbelt så meget, som jeg egentlig havde forventet. Det er mega godt. Jeg skal se, om jeg kan komme over i den lille Ferguson. Den står heroppe et eller andet sted. Fordi vi skal nemlig bruge frontlæseren. Vi kan lige så godt vende vognen af, når den nu er her, og så den ikke er det. Det er den ikke, fordi vi skal nemlig lige have vores nye maskine hængende på liftarmene. Og den skal jeg op og købe. Og det er jo selvfølgelig en såmaskine, fordi vi skal i gang med at så den mark derovre. Jeg ved ikke, om jeg burde gøre den større med det samme. Det skal jeg jo selvfølgelig lige overveje, fordi så er det jo lige at sætte haven på forden, og så egentlig bare lave den noget større, når vi alligevel er i gang. Så skal jeg måske have slået græsset ned for enden dernede. For at få fuld udnyttelse af det. Det kan jo være, at jeg gør det. Men i hvert fald så er planen, at jeg kan op og henter en såmaskine og noget såsæd. Og køre hjem og sætte såmaskinen, fordi der skal vi ikke, vi skal ikke så med den her. Grunden til, at jeg tager den her med, det er, fordi jeg altså ikke får såsæd med hjem. Det er jo en alle man køber deroppe, og jeg er nødt til at købe 1000 liter af dem, der var deroppe. Lige og skal til at fylde 500 liter i såmaskinen, det synes jeg heller ikke, jeg vil gøre med håndkraft og købe i små sække. Så derfor vælger jeg at købe en stor big bag med såsæd og en lidt ældre model såmaskine. Så skal vi bare lige have vendt rundt. Se om vi kan holde sådan nogenlunde der, hvor ej, vi skal måske holde herhen, så vi lige kan sætte vores akku. Nu håber jeg, at den kan løfte den. Det har jeg jo ikke lige overvejet, at den måske slet ikke kunne. Det håber jeg, den kan. Nå, vi skal herind, og så skal vi over til kasseapparatet, og så skal vi selvfølgelig ind og handle. Ligneragtigt herinde, og vi skal ind under såmaskiner. Vi bladrer helt hen, og det er sådan en hasia, tror jeg. At det er udtalt. Der kan være 500 liter i den. Den kan så stort set det mest almindelige. Ligner noget, man spændte efter en hest. Og den kan vi jo selvfølgelig også købe brugt, så vi sparer oven i købet 550 euro. Det er da mega godt. Og så skal vi ind og have fat i en seed big bag. Den koster 900. Og så har vi egentlig masser af penge i overskud. Og det gør faktisk overhovedet heller slet ikke noget, at vi har alle de penge der. I, min plan er jo, at vi skal have slået noget græs. Og at vi skal begynde at installere det på et tidspunkt. Nu vil jeg lige se, om den kan løfte den her big bag. Det der, det så da meget spøjst ud. Sådan der. Nu håber jeg. Man har lov at håbe. Har jeg også lov at håbe, at jeg måske har fået ordentligt ved den. Se om vi kan den her gang. Jeg vil egentlig hellere banke ind i rammen højere op end eller for langt op end for langt nede. Så må det ikke nok, at vi kan få sådan en såmaskine sat fast på vores liftarm. Det kunne vi. Sådan der. Nu er vores lille Ferguson faktisk også ret godt læsset. Og så skal vi ned med det og have såmaskinen sat af og have sat den på vores 5000. Så skal vi have bakket ind under hallen, og så brænder der 500 liter dejlig såsæd ned i maskinen, og så kan vi jo få sået vores mark. Så det bliver super godt at komme i gang med noget markarbejde frem for at være skovhugger. Hvis jeg nu lige sætter den her der og sænker såmaskinen og render ned og henter vores fort, og så lige slår græsset rundt om, og så lige får det samlet op i vognen. Eller i hvert fald det, der kan være der. Så
kunne det jo være super, super godt. Jeg synes, den lyd der, det var lige underlig. Men det er, når man spænder vognen af, så sidder der, så er det et hjul omme på den. Der lyder en lille smule sjov. Ja, nu har vi faktisk også penge til at renovere vores Ford, men det tror jeg lige, vi venter med. Vi ser, om vi kan finde vores blå maskine. Den står lige herinde. Og den kan vi egentlig bare få ud med det samme. Der er jo faktisk en del græs her. Og hvordan jeg lige gør det nemmest, det må vi lige prøve at se. Det er jo penge lige ud af vinduet, hvis vi bare haver det op og laver det om til mark. Så vi kan lige så godt prøve, om vi ikke kan få det samlet op i en vogn og så få det solgt. Jeg er lidt spændt på, hvor langt vores grund egentlig går. Og den går da et stykke op, så den mark her, den kan jo faktisk blive noget større end den er. Og det kan vi egentlig lige så godt udnytte, fordi det område heroppe, det tror jeg ikke, vi kan bruge til ret mange ting udover. Jeg er spændt på, hvornår den siger, at jeg ikke ejer det land. Det vil den jo nok gøre om... Det gjorde den der. Så kan vi lige hæve den, og så kan vi lige køre en gang på tværs, så vi nu også er sikre på, at vi ikke kører for langt næste gang. Ned med den der. Så ned her lige nøjagtigt ved siden af det træ der, fordi vi kan ikke... Disse sten der, dem kan vi jo så ikke lige fjerne, nej. Men vi kan jo lige lade en lille græskant stå herinde. Og herover er der jo faktisk også... Jeg ved, hvor langt jeg kan komme ind der. Det kunne vi ikke bruge til noget, så vores mark, som vi skal have sået, den går lige til kanten. Det fik jeg ikke gjort ret godt, det der. Jeg tror måske også godt, vi kan risikere, at der bliver mere end et læskul her. Men nu prøver vi. Det er alligevel et stort stykke, der ligger. Og bare venter på at blive slået. Men vi så ikke får det hele med, det er der så ikke rigtig noget at gøre ved. Men vi tager i hvert fald det, vi kan. Og hvis det så lige kræver, at jeg kører op og sælger det lidt, så må jeg lige gøre det. Vi skal have så meget med som muligt. Hernede er der jo også et kæmpestort forager, som vi ikke har noget at bruge til, men det er lige... Og det er slået og samlet op, så det kan vi også lige så godt lave til mark. Rundt, vi kan jo nærmest køre helt ned til plankeværket hernede. Uden der egentlig sker noget ved det. Sådan der. Det var da en omgang. Så vi jo lige vende om og køre den anden vej hernede. Så vi lige får... Ej, det der står inde ved... Så tæt skal jeg nok ikke på alligevel. Jeg tror, det er fint, det der. Og hvis jeg kommer til at have noget af det ned, så... Fred være med det. Så ned med den. Nu kan vi godt lige flytte bordet derude. Så drøjer det her rundt nogle omgange, og så får jeg også det her samlet op, så vi har noget græs, vi kan få solgt på et eller andet tidspunkt, når vi nu får tid. Fik vi det meste af det klippet. Mangler egentlig bare lige den lille firkant hernede. Og grunden til, at jeg ikke hæver skårlæggeren hver gang, det burde jeg nok gøre, men den er så lang tid om at sænke igen, at
Det vil bare blive mega træls at se alle de helligdage, der kommer. For der kommer endnu flere helligdage, end jeg egentlig normaltvis laver. Og det her får vi hurtigt orden. Ned med den. Og færdig. Så kan vi godt hæve den og slukke. Og skålægge, den tror jeg altså, at jeg sætter et sted, så jeg kan se den den her gang. Fordi at den har jo stået inde i det buskads, der er der. Synes jeg, det er lidt svært at finde mine maskiner, så kan det ikke... Nej, den kan da stå nede i skuret hernede. Det er også tåbeligt, når vi har så meget skure, hvorfor jeg så sætter det herude. Driven, den tror jeg ikke, vi behøver at bruge lige til det job, vi skal til. Fordi jeg prøvede sådan nogenlunde at køre, så jeg fik det lagt i nogle pæne rækker. Også går lækkeren jo selv, men derfor kan jeg jo godt lave rod i det. Af med den. Over at have vores opsamlervogn på. Et eller andet sted, så kunne det være rart, hvis det kunne være der det hele, men det tror jeg desværre ikke, det kan. Og grunden til at sige, at det er svært, det er fordi, at så skal jeg til at have den lange tur op til forhandleren. Og få det læsset af. Men lad os nu se, det kan være, at jeg blev snydt noget så grusom, og at det måske endda sagtens kan være her i. Den tager det fint i hvert fald. Og rækken er også rimelig lige. Ja, 2%, 3%. Og jeg tror måske, at jeg skal lade være med at gætte. Det kan jo sagtens være, det kan være det hele. Du selvfølgelig bare skal læse det af et eller andet sted, og så få det læsset på et tidspunkt, når vi forhåbentlig får en skovl til vores frontlæsser. Det skal vi jo også have fat i. Men den mark her, den bliver meget, meget større. Og det er rigtig godt, når vi skal til at putte nogle frø i jorden. Det er en rigtig god afgrøde, der kan give noget afkast. Og jeg tror, det vi... så, når vi kommer så langt, det er nogle sojabønner, de er jo kendt for at give rigtig godt. Det giver så godt nok ikke noget halm eller nogle ting, vi kan få presset bagefter, men vi har heller ikke rigtig noget at presse det med. Så inden vi får fat i det, så er det måske bare bedst at gå efter nogle sikre penge, hvis man kan sige det sådan. Ja, jeg holder øje med det dernede, fordi hvis der kun lige ligger et par strenge frem og tilbage, så tror jeg ikke, at jeg vil køre op og sælge for at kunne få en sjat mere op i vognen, og så skal jeg op og have det solgt også. Selvom jeg rent faktisk bare kan lade det ligge på jorden og i vognen, der sker jo ikke rigtig noget ved det. Det er jo ikke rådden, og vi nu ikke spiller med Seasons. Nu har jeg snart kørt en omgang, og jeg har... Hvad har vi på, når vi kommer derned? 27% måske, eller i. Tror jeg, men det bliver helt rart lige at få det her havet op. Og jeg haver nok ikke helt ud til kanten, men det bliver nok meget tæt på, at jeg kommer helt ud, fordi jeg vil have marken så stor som overhovedet muligt. Nu har vi jo købt 1000 liter såsæd. Så det håber jeg så sådan set også, at det slår til. Det marken, det burde det gøre, men jeg ved ikke, hvor meget den bruger den lille såmaskine der. Så er vi jo snart ved at have en hel omgang på 25% i vognen. Det bliver spændende at se, hvor langt jeg kommer ind, vognen den i virkeligheden er fuld.
mangler vi en stribe, og vognen den blev ikke fuld. Jeg tror faktisk, jeg har fået næsten det hele med. Også helligdag og stort set det hele. Jeg er ikke sikker. Men 86% det er 19.857 liter. Det synes jeg faktisk er rigtig godt klaret. Og det er jo egentlig ekstra. Det er jo ikke penge, vi har regnet med overhovedet, vi skulle få ind på nogen måder. Så hvis det kan give en 5-600, så vil det være super dejligt. Fordi når min plan den nu er, at vi skal have det her bygget så meget større, og vi skal bruge flere maskiner og nyere maskiner måske også på et tidspunkt. Det, hvis jeg nu kan få det til at hænge sammen, så vil det være rigtig godt. Så skal jeg ud med min lille lethav og se, om vi kan få den mark her gjort større. Det ville være rart, hvis vi kunne det. Nu prøver jeg at sætte den. Er det ikke cirka en god afstand ud til vejen, det der? Det tror jeg måske, at det er. Vi vil nemlig lige sætte der. Ja, som I kan se, så var jeg jo lige nødt til at bytte traktor. Og det var jeg egentlig, fordi at orden derovre, den kunne ikke sænke langt nok ned til, at havnen faktisk kunne komme ned og røre jorden. Jeg var lidt i tvivl om, jeg nu også havde gjort det her rigtigt med at få den til at have græsmark op. Men det så egentlig ud som om, at jeg har gjort, hvad jeg kunne. Men orden, den havde lige en brist af en eller anden art, der gjorde, at det ikke kunne lade sig gøre. Men det er lige meget. Færgen kører super, super godt. Og det er jeg mega, mega glad for. Jeg kan egentlig bare dreje herop og så lige køre. Den bliver lidt rund. Ej, det skulle den måske ikke have blevet, men det blev den nu alligevel. Vi behøver heller ikke at køre ret meget længere ud her, end end vi egentlig er nu. Vi skal jo bare til at have ud med alverdens andre maskiner. Så får vi lige den hævet, og så kan vi jo lige bare rundt og bruge marken hernede som forager. Det gode ved det her, det er, at jeg kan køre voldsomt stærkt med den hav her. Også selvom det er bare en lille traktor, så går den faktisk 17 km i timen. Det er lidt imponerende. Hvor vi så nu lige hæver den her, og så prøver at bakke lidt herud af, og så få marken gjort lidt mere firkantet. Det er jeg altså større fan af. Vi må se, om vi kan lave den herfra. Sådan en lige linje derover. Det kunne vist godt sådan nogenlunde lade sig gøre. Hvis jeg lige kan komme derud, så fik vi egentlig også lavet en rigtig god kant. Og ned med den igen. Og så har vi nærmest bare derudad, kan man faktisk godt sige. I bogstavelig forstand. Og den mark her, den bliver super, super stor. Det bliver sjovt, når vi kommer til at skal have gang i nogle afgrøder på den. Og nu fik jeg ikke lige hævet, men det er lige meget. Det var jo en havet mark, vi sådan set egentlig kørte nede på og vendte, så at den ikke lige kom op, det var egentlig lige meget. Og så en lille lethav her. Den tager egentlig ikke skade af at blive drejet rundt. Det største problem med sådan en, det er egentlig, at hvis man kører for stærk, det har jeg nemlig prøvet, så kan de sektioner, der er, ikke se, der er 5 sektioner dernede, der egentlig udgør havnen. Og de kan godt finde på at hoppe op og ligge oven på hinanden, og så har den ikke ret meget. Og hvis man ikke opdager det, så giver det ballade. Det har den prøvet. Ej, jeg opdagede det, men jeg fik nu ballade alligevel, fordi jeg kørte for stærkt. Men jeg tænkte jo, at vi skal jo bare være færdige i en fart. Det var egentlig fordi, at vi havde lånt en lille, eller ikke en lille, vi havde lånt John Deere, den var egentlig, den var tohjulstrukken, så større var den heller ikke. Fordi den traktor, vi normalt skulle bruge til, det var en Deutz 6206, så vidt jeg lige husker. Den havde vi til det, og den var på værksted. Så vi lånte en traktor i stedet for, og den kunne bare køre stærkt. Den var noget stærkere end Deutzen, så derfor kunne den jo bare få noget gas derud af. Og det fik den, indtil jeg fik ballade, og så måtte jeg begynde at køre pænt. Når vi lige har taget den lille trekant her, så er det egentlig bare firkanten nede i den anden, vi skal have. Vi
Hvis jeg kan følge med til at hæve havnen og sænke den igen, så tror jeg egentlig, at traktoren den kan følge med til at trække den. Men jeg skal faktisk begynde at sænke den i god tid, fordi ellers så kommer den overhovedet ikke ned til jorden. Her er der se. Nu er der lige en helligdag, der vi også lige skal have orden. Hvad der? Der er jo så også lige, at den bliver sænket. Sådan der. Ellers så giver det bare bøvl, når vi kommer i gang med solmaskinen. Så det var det stykke. Så kører jeg herover og starter, så jeg kan få marken til at være helt lige over i den side herover. Det vælger jeg faktisk helst. Jeg kan så heller ikke komme længere ud, så... Men jeg tror, hvis den kommer til at stå, at jeg ikke har adgang til den mark, der ved siden af, så tror jeg overhovedet ikke, den kan have. Ned med den. Og så rundt hernede, og så får vi nemlig også lige det stykke. Her kunne jeg egentlig bare køre ind, og så tage noget af det græs derinde. Men jeg vil gerne lige have lidt ind til hækken. Der ikke absolut behøver at være mark. Så får vi lige den hævet. Så kører vi egentlig bare lige tilbage, fordi så får jeg lige lavet et stort forager hernede. Som jeg egentlig nemt kan vende på. Men vi har penge i kassen. Og vi har fået købt en såmaskine. Og noget såsæd. Og det må blive et projekt, der ligger meget tæt ude i fremtiden. Ellers er der ikke rigtig nogen grund til at købe det. Men det skal nok lige stå der, hvor det står. Vi skulle helst gerne lige se, om vi kunne få... Jeg er egentlig spændt på, om... Borden, den egentlig kan sænke såmaskinen ned. Når den nu ikke kunne sænke havnen langt nok ned. Så det kan være, at vi slet ikke kommer til at så med borden. Det vil være upassende, fordi så er den ikke så meget bevendt, bortset fra, at jeg kan bruge den til alt græsarbejde. Det er der selvfølgelig også rigtig meget af. Men jeg ville jo gerne kunne bruge den til nogle andre ting, for den her færgusen, den sluger rimelig meget brændstof. Synes jeg ikke helt, jeg har lagt mærke til, at 5.000'eren den gør. Det kan vi jo lige prøve, når jeg lige har fået det her orden. Så har vi jo... Ej, jeg vil ikke sige, at vi har gjort marken dobbelt så stor, men den har fået ordentligt nyk opad på kvadratmeterne, eller hektaren, eller hvad man nu skal kalde det. Det hedder vel egentlig hektar. Men jeg tror ikke, der er så mange hektar i den mark. Der er en lille bitte plet deroppe. Jeg ved, om det er noget, jeg har glemt. Det kan vi jo lige køre op. Det var da egentlig heldigt, at solen den stod så lav, så kan jeg jo lige se, det er det. Hvis det så ikke lige havde fået... Så sad ned, så havde vi nok også overlevet det. Så kan vi lige få den der foldet sammen. Det kunne være rart, hvis man kunne gå ud og gøre det. Det ved jeg faktisk ikke engang, om man kan. Det har jeg ikke prøvet af. Men umiddelbart så... kan man bare trykke på en knap. Så skal vi lige have den sat her ind igen. Hvor vi tog den. Nej, det skal vi ikke. Det tager for lang tid at bakke derned. Så den sætter vi bare lige herover. Der. Sådan, så skal vi lige hen og have fat i det her såsæde, fordi uanset om orden ikke kan bruges eller ej, så skal vi da have det flyttet alligevel. Det skal ikke stå herude. Ud og risikere at få regn. Op med den. Så kan den egentlig bare lige få lov at stå der, mens jeg lige drøner over i den her. Og prøver af om... Det var et fejlkøb. Det tror jeg ikke, at det var. Det var, den kan heller ikke komme langt nok ned. Nå, det var da mega ærgerligt. Nå, det var lidt træls. Men så til gengæld heller ikke køre ret stærkt nu. Det er fordi såmaskinen den er nede, men den vil nok nærmest ikke så, når den er dernede. Nå, det problem skal jeg have løst. Om det så bliver, at vi lige tager og laver en hurtig bytter med den Ford her, og så måske kan få noget, der enten er lige så billigt, eller skal smide lidt oveni. Det vil være rigtig træls at skulle det. Det kunne være, at hvis jeg var heldig, jeg kunne finde noget tilsvarende, der måske kunne sænke noget lavere, eller måske kunne gøre et eller andet, så den her den kunne. Den der, den bakker vi ikke ind, nej, for det tager også lang tid med den traktor her. Så vi kører herind. Så vi så godt nok bakke ud, men det er da ikke så langt.
Så er den inde. Den kan vi slukke der. Og så kan vi lige rende hen og tage den Ferguson. Og få den kørt ind. Jeg tror egentlig bare, at køre såsæden op. Og heroppe. Det skur deroppe. Så ligesom lave det om til et hornlag, eller hvad man skal kalde. Der står jo baller og alverdens ting og sager i forvejen. Så må den ikke, det er nok skal kunne gå. Og sætte den her op. Der til at starte med, kan vi da bare køre traktor det hele her ind, og så sætte den der. Sådan der, og så slukker vi den. Og det var selvfølgelig det, vi nåede i dag. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.